rensdyr er bedre end mennesker, synes jeg, Svend, men hvad siger du? Ja, mennesker, de slår dig, eller tror, de forstår dig. Jeg kender kun dig, som er god. Tak, makker. Men mennesker, de dufter nu bedre. Svend, har jeg ikke ret? Det er sandt nok, jeg vil. Lige undtagen dig selv. Og den sad. Så siger jeg godnat. Godnat. Håber du drømmer rart.